kommer eventyret om Valhalla. Fenrisulven er sluppet løs. Hvis jætterne får fat i ulven, så er det enden på verden, som vi kender den. At tjene guderne, det er det, alle drømmer om. Jeg tænkte, de kunne bruge en hånd til. Tør du acceptere din skæbne? Valhalla må stå sammen. Valhalla. Årets biografoplevelse har premiere den 10. oktober.